Du møder og bruger måske også sukker i en eller anden form hver dag. I din yoghurt, i kaffen, i brød, ketchup og marmelade. Sukker er med til at give mange forskellige produkter farve, konsistens, smag, fylde og holdbarhed. Sukker anvendes for eksempel også i lage til sild og i fremstillingen af lægemidler. Når du bager, giver sukkeret en bedre og hurtigere gæring. I saft og syltetøj har det en konserverende virkning og forhindrer, at der dannes mug. Sukker er altså mere end bare sød smag. Det er et produkt fra naturen, der giver energi og kvalitet, og som har en lang række anvendelsesområder. Lad os tage det fra begyndelsen. Vi udvinder sukker af sukkerroer. Roefrøene bliver sået i marts-april og vokser frem til optagningen. Det sukker, der findes i roerne, dannes under væksten ved hjælp af solens stråler, vand og kuldioxid, en proces, der kaldes fotosyntese. En sukkerroe indeholder normalt 16-18% sukker. Sukkerroerne høstes ved hjælp af store roeoptagere, der varsomt tager roerne op, så de kan transporteres videre til sukkerfabrikken. Optagningen starter normalt i midten af september og markerer begyndelsen på den ca. 100 dage lange høst- og sukkerproduktionsperiode, der kaldes roekampagnen. Vores nordeuropæiske klima passer godt til roeavl. Det tilpas varme og fugtige vejr giver et godt sukkerudbytte. Når roerne når frem til sukkerfabrikken, bliver de først vejet. Der tages også med jævne mellemrum en stikprøve fra forskellige roeleverancer for at se, hvor meget sukker roerne indeholder, og hvor stor en mængde jord og sten, der følger med roerne. Derefter tippes roerne af og transporteres videre for at blive vasket. Der bruges meget vand til at vaske og håndtere roerne. Cirka 50.000 kubikmeter vand om dagen. En sukkerroe indeholder ca. 75% vand, og det vand renser og genbruger vi igen og igen, og dækker på den måde næsten hele vores vandforbrug. Et transportbånd fører de rengjorte roer til snittemaskinen. Her skæres roerne i snitter, der ligner pomfrits. Roesnitterne føres ind i et ekstraktionsanlæg, hvor sukkeret trækkes ud ved hjælp af 70 grader varmt vand. Det giver en sukkerrig saft, der kaldes råsaft. De udvandede roesnitter, kaldet roepulpen, presses og bruges i fremstillingen af dyrefoder og kostfiberprodukter. Det vand, der fordamper, når roepulpen tørrer, sendes ud via sukkerfabrikkens skorstene som damp. Råsaften skal renses. Det sker ved at tilføre læsket kalk og kuldioxid, der binder stoffer, der ikke er sukker. Stofferne filtreres derefter bort, og tilbage har man en lysegul saft, tyndsaft, der indeholder ca. 14% sukker. Resten er fortrinsvis vand. Den kalk, der filtreres væk, presses og sælges som jordforbedringsmiddel til landbruget. En stor del af det resterende vand fjernes ved fordampning i store beholdere. Tilbage er en tykflydende væske, der kaldes tyksaft. Den indeholder omkring 70% sukker. Tyksaften indeholder stadig for meget vand, og det fjernes næsten helt ved kogning ved undertryk. Her er det vigtigt, at temperaturen ikke overstiger 80 grader, for så risikerer sukkeret at brænde fast og karamellisere. Tyksaften er nu tilstrækkeligt koncentreret til, at der kan dannes krystaller. For at få gang i krystalliseringen tilsættes en lille smule flormelis. Der skal kun bruges 100 gram for at få 20-25 ton sukker. Til sidst har man en grødlignende masse, der består af sukkerkrystaller og sirup. En fyldmasse. Fyldmassen har et meget højt sukkerindhold. I en centrifuge skilles sukkeret fra fyldmassen. Processen med kogning og centrifugering foregår flere gange, indtil der ikke kan udvindes mere sukker af fyldmassen. Den brune sirupslignende melasse, som slynges væk fra de hvide sukkerkrystaller, bliver også anvendt. Enten som den er, eller blandet med roepulp, som derefter tørres til dyrefoder. Melasse bruges også i fremstillingen af sprit og gær. Det hvide sukker vaskes forsigtigt ud, skrabes af centrifugen, tørres og sigtes. Nu har vi det færdige sukker, der fra naturen er kridhvidt.
Det opbevares i store siloer, klar til pakning eller til videre transport. Hele forvandlingen fra sukkerroe til strøsukker tager omkring 12 timer. Og vores fabrikker kører i døgndrift i roekampagnen. En enkelt roe giver ca. 100 gram sukker, så der skal altså bruges 10 roer til at producere 1 kilo sukker. Udover det hvide strøsukker fremstiller Nordic Sugar mere end 250 forskellige sukkerprodukter. Blandt andet huggesukker, syltesukker, brun farin, perlesukker, flormelis, vaniljesukker og sirup, plus en lang række specialprodukter til fødevareindustrien. Cirka 80% af det sukker, vi fremstiller, sælger vi til industri. Nordic Sugar fremstiller ca. 1 million ton sukker om året på fabrikker i Danmark, Sverige, Finland og Litauen. Nordic Sugar er en del af Nordzucker-koncernen, som er Europas næststørste sukkerproducent. Sukker er blevet forædlet på omtrent samme måde i over 100 år og udviklet i årenes løb efter behov og efterspørgsel. Det er et produkt fra naturen med et væld af anvendelsesområder. Sukker er et kulhydrat. Kulhydrater findes blandt andet i pasta, ris, brød, frugt og grøntsager, der tilsammen udgør størstedelen af vores energiindtag, brændstoffet til vores muskler. Sukker skal nydes som en del af en balanceret kost. Og ligesom sukkerets søde smag for eksempel gør stivelse og fiberrige fødevarer mere velsmagende, har vi fordel af sukkerets naturlige evne til at give vores fødevarer holdbarhed, farve og konsistens.